Hej og velkommen til den her video. I dag jeg skal spille noget Roblox, men hvad jeg skal spille det, må vi finde ud af, fordi der er jo en masse ting her. Lad os prøve at finde det med højeste rating. Det højeste jeg har set nu, det er 92, så det der. Det kan jeg ikke spille. 96 i rating. Det kan jeg godt spille. Godt. 97, 90, 94, 76, 96, 68. Jeg tror bare, at vi har fundet det, vi skal spille. Så skulle der omvendt i vognen. Og så er det bare vognen, der er omvendt. Det ved jeg. Jeg synes bare, det var lidt mærkeligt. Nå, jeg troede, det var sådan noget, hvor man skulle klare baner. Det er det ikke. Men det er sådan noget, hvor man skal træne sig op. Top speed 35. For jeg bremse. Ja. Så er vi kommet igennem 2 wins. Jeg kan ikke komme ud af den vogn her, hvor der er tid på. Det var dejligt. Farvel. 2 wins. Så må jeg skulle købe æg. 4 selvfølgelig. Jeg kan også løbe 35. 3, 2, 1. Jeg får en masse god styrke eller hurtighed. Undskyld, skærmen er lidt mørk. Jeg er ved at gå ud med telefonen. Sådan der. Jeg var faktisk ret hurtig. Det gik fra 35 til 116. Jeg håber, I godt kan lide at se min video. Jeg synes, det er sjovt at lave dem. Er det egentlig ikke min første Roblox? Nej, det er det ikke. Det var den der halv time lang video, hvor jeg spillede det der spil der, hvor man skal fange forbrydere. Altså man kan blive politimand, man kan blive ambulanceredder og brandmand. Og er der egentlig mere. Og så kan man blive en vejhjælper. Og man kan blive en lastbilchauffør, så er der ikke mere. Det er i hvert fald sjovt. Ja, koster det
100 wins. He's 45. Ja, okay. 400 Robux er ikke lige lidt over stregen. Open. Top speed 35 igen. Det er 168, det er fint. Så 147. Det er snart, den kat bare sidder og kigger på mig. Du er creepy. Okay, hende der bag mig er virkelig langsom. Jeg er i gang med at komme hen til et sted, hvor jeg får 6 wins. Det skal jeg bare nå på 109 sekunder. Så det er jo dejligt. Ja. Pis. Der er bare lidt smule lidt tid. Eller kan jeg nå? Det kan jeg håbe. Sådan. Så kan man sgu igennem. Godt, jeg kører hurtigt. Shit, det er sindssygt det her, mand. Kan jeg også nå det med... Nej, det er 14. Ikke 22. Kigger du stadig på mig? Du er ret creepy. Pis, mand. Noget det ikke. Det er igen, men på den gode side, der fik jeg da et eller andet. Open 3. Open 3. Åben. Hvad er en sindssyg kat mere? Hvad er det nu er? Nu er en kat. Whatever. De er ikke engang færdige. Hvad er det? Godt, jeg har allerede klaret det. Wow, det bliver nemt det her. Du er lige så creepy. Hvorfor er der både... Nu er der både en, der kører bag ved mig, ved siden og foran mig. Perfekt. Men det er jo også lige meget. Ja, er det. Højst sandsynligt ikke. De kører allerede med 434. Noget helt normalt.
Jeg tror, det er 434. Jeg trykker også lidt på skærmen, så jeg kan jo lige se, når jeg det kommer tilbage. For så mister jeg alt det, jeg har trykket. Kom så, jeg kan godt. Yes. 14 wins, 22 wins har jeg nu. Nu har jeg fundet ud af, hvorfor de vogne kommer op. Yes, ikke. Og kommer over til den med 22. Eller hvad det var. Jeg 22. Rare. Yay! Rare til. Okay, nu kan det noget. Det gik for at være det værste dårligt til, at det faktisk går godt. Jeg havde 500, tror jeg var lige præcis 500, så 506. Børsten. Der er ingen bag nu. Jeg har allerede klaret den her. Wow. Jeg håber snart, jeg er der. Kom så. 638 i timen før lige nu. Og nu kører jeg lidt mere. Jeg er snart derhen. Kom så, jeg kan godt. Kom så, der er ikke meget tid. Yes! En kanin. Seriøst, skal du også stige mig i ryggen? Irriterende. Sådan, så kommer vi tilbage. 531 var det. Freak dammit, man. Der flyver jeg rundt. 58 wins. Så åbner et eller andet slags æg. Så det er et immunificeret frivillige. Det er i hvert fald ikke noget, der kan komme ud fra naturen. 433. De er bedre end min rare. Okay, 1009 kilometer i timen kan jeg køre eller jeg kører. Ses.
Okay, må jeg lige sige subscribe, hvis I godt kan lide PlayStation, og like, hvis I godt kan lide Xbox. For jeg kan bedst lide PlayStation. Og jeg har brug for flere subs. Kan I forstå mig? Jeg har én. Det er ikke meget. I skal jo bare vide, hvorfor jeg startede den her YouTube-kanal. Fordi jeg synes, det var sjovt at lave videoer ud til en masse folk, som gerne vil se dem. Det er ikke for at blive kendt. Det var ikke derfor, jeg gjorde det. Og det mener jeg. Så jeg tror, at jeg bare startede en YouTube-kanal for at blive kendt og sådan noget. Fordi jeg gerne vil blive kendt alle mulige steder. Det vil jeg ikke. Jeg startede den for at lave videoer til folk. Underholde dem. Imens de keder sig ligesom mig, så det var derfor jeg startede en YouTube-video. Hvor det er sjovt. Seriøst. Find lige, jeg har det ikke der. Ja, jeg glemte lige, at jeg havde 1000 speed. Ja, slap af. Auto. Selvfølgelig. Rare. Fedt, man. Den giver mig vel 10 milliarder. Rare. 516. What? Det er bedst. Klik. Se. Allerede fået den der. Jeg kunne knap nok nå for 4. Nej, 2 wins. Første gang. Nu der flyver jeg. Okay, allerede 14. Slap af. Det går ret stærkt det her. Den ser jeg. Så flyver jeg afsted. Sådan, så fik jeg ganske. Den observerer jeg lige. Kom så. Kan jeg godt få de 26 eller 22 eller hvad det er. Det er 26. For det var 22 hinanden. Kom så. 32 sekunder tilbage. Ja. Ja. Yes, man. Jo, det sgu. Det gjorde det. Det var fandme dejligt. Det klarer jeg sgu. Pins. Så kan jeg dispensere 2 åbne. Hvor jeg faktisk skal få lidt flere pits. Common piss. Common. Lorte. Seriøst.
Ja, okay, jeg er blevet opmærksom på det 25. Dun. Jeg overhældte lige 2-3 stykker. Og ham. Og hende der med. Så jeg... Shit. Kom så, du kan godt. Overhælde ham der. Yes, det ser sådan ud. Ja, flyver vi på afsted. Orange i hus. 66. I Orange. Speedrun det her. 1000 og 81 i timen. Så får vi det flere. Kom så. Jeg kan ikke nå for de 36. 260 wins på den allerbedste. Kan man få. Nej. Og ved I hvad? Hvis jeg nogle gange skriver nej, ikke til børn, den video, så er det bare fordi, at så kan I skrive kommentarer. Og det gør bare til at gøre den her video. Fordi hvis I gerne vil have nogle flere crosser-videoer, så skriv noget i kommentaren. Kommentarfeltet. Nok nærmere. Men gør det, fordi så skal jeg nok lave en masse cross-videoer. Og jeg mener en masse cross-videoer. For jeg kan nemlig godt lide at køre på en crosser. Jeg synes det er sjovt. Rigtig sjovt. Og så lyden på maskinen. Det er musikmine. Hvis I ikke er en rigtig bilekspert, eller bare kan lide biler. Hvis I ikke kan lide biler, så kommer I ikke til at kunne forstå, hvad jeg snakker om lige nu. Så derfor snakker vi om kom så. Jeg er i gang. Nå, den der 22. Jeg er hurtigere end før, så jeg kommer meget hurtigt frem. Der er stadig 1 minut tilbage. Jeg har næsten klaret det med 26 og 56. Altså, for lidt tid siden, der så jeg nok, at der var 56 sekunder tilbage. Der havde jeg klaret den med 14 eller 22. Så det vil sige, at der er fremskridt, når der stadig er 1 minut tilbage. Når jeg klarer 26. Altså må jeg lige sige, det er sjovt det spil her, men hvorfor er den vej her så ujævn? Op og ned og til siden, og den anden side og op og ned igen. Og ned og
Yes, jeg nåede det. Kom så. Kom så. Kom så. Yes, jeg gjorde det. Jeg nåede den lige akkurat. Yes, man. Det var godt gået med mig. Jeg nåede det lige akkurat. Shit. Det var vanvittigt. 1006. Jeg har ikke klikket nu. Jeg har 505. Nej, 2055. Det er vanvittigt. Det er det. Det må jeg skulle sige. Farvel. Næsten 3000. Men jeg tror, når jeg er færdig med det her runde, så finder vi et andet Roblox-spil. Hvad sker der? Er den ikke lige lovligt hurtigt nok? Eller er det bare... Nej. Det er ikke bare mig. Det kan næsten 3000. Altså. Kom så. Okay, lige skærmen lægget. Følger efter dig. Har jeg overhældt ham? I Fortnite så er jo lige kommet en opdatering, hvor de der gamle bosser, de var svundet som sus og sådan noget. Men jeg tog hen til det der sted med den der dinosaur ulvemanden, ikke også? Og der var der jo ikke noget, men så kiggede jeg, ikke også? Så en anden, der kiggede rundt, ikke også? Som var ham. Og så trykkede, og så jeg kunne få et guld shotgun for det. Og så kunne jeg lave en krig med dem. Så de er der stadig, man får bare en medaljon for dem. Det er rigtig smart og fedt. Jeg synes bare, det skulle vide. Jeg opdagede det faktisk i dag. For ikke så lang tid siden. Så ja. Så man kan stadig godt finde. Jeg har ikke tjekket det med Zeus endnu. Eller nogen af de andre. Faktisk. Men kunne det være sjovt lige at finde ud af med Zeus. Hvorfor får I kun rare? Jeg gider ikke have rare. Jeg vil have noget andet rare. Selvfølgelig. Ses. Goodbye, my friend. Den der, så flyver jeg lige. En vinder er lige med en taber. Og hvis der er nogen, der siger, at jeg er en dårlig vinder, så nej, fordi det er jo rigtigt. Taber er lige med en vinder. Lige præcis. Fordi der er en, der taber, og der er en, der vinder. Hvis der ikke er flere med i lejen. Hvis der nu er 22 med i lejen, så er der en af de, der taber. Og en, der vinder.
ret hurtigt. Så. Nu går jeg også der sådan. Men, jeg blev faktisk også inspireret af at lave YouTube af min storebror, som har en YouTube-kanal, der hedder Sebastian Andersen. Tror jeg i hvert fald, den hedder. Og altså, den er jo, der er Red Dead Redemption videoer, der er Fortnite videoer, og alt muligt, så hvis jeg har lyst til at se nogle Red Dead Redemption og Red Dead Redemption, er et cowboy-spil med, hvor man kan skyde. Så vil jeg sige, at man skal skydespil og sådan, så bare det værd. Og det er Fortnite også, det er også et skydespil. Men der er ikke blod med i det. Det er ret fedt. Der er ikke blod og sådan noget, men der er ikke blod. Jeg kan ikke engang komme op på mere end 1000. Her. Nemt. Nej, sikkert jeg vil finde et Roblox-spil. Det glemte jeg lidt. Undskyld. Det må så gerne, når jeg er færdig med det her. Jeg har taget den her video af 32 minutter. Allerede. 13-16. 13-16. Og det er torsdag. Det er første gang lang tid, jeg har zoomet ud. Hvad sker der med et filometer nogle gange? Står bare og smadrer sig selv, mand. Prøv at kigge ned på den, når en boost er færdig. Nej, nu skete det ikke. Selvfølgelig lige når man skal vise det. Så er der. Prøv med den her gang. Kom så. Selvfølgelig. Jeg bliver altid at få den her med 36 blot. Det er godt. Jeg hurtigt nok. Jeg prøver lige for det ene hjørne. Hjørne. Jeg kommer op på 1000 eller andet, tror jeg. Nej, vi skal stoppe nu. Altså ikke videoen, den fortsætter måske en time, hvis I har lyst. Det håber I har. Det kan være, at vi skal Bloxburg. Nej. Hvis I gad at se det også, så skriv noget i kommentaren. Eller kommentarfeltet. Det vil man bare sige i kommentaren. Det er shit. Det lyder sgu sjovt. Bygge et skib.
hedder Buildership. Det er lidt sjovt. Skal man stå og sejle rundt og samle folk op og sejle væk, og så får man penge af det. Og så kan man... Hvorfor ikke? Men så kan man jo så bygge sin båd bedre. Okay, hvad sker? Jeg får det på. Ja. Sådan. Tak for det. Åbensbær. Er det her ligesom bedre bog for Treasure, bare en anden udgave? Det er helt klart det. Ja, okay. Jeg har engang valgt bloggen. Er det Titanic? Eller er det bare et grimt fragtskib? Jeg tror, det er et grimt fragtskib. Okay, det der ligner 100% Titanic. Det er det ikke grimt fragtskib. Men here we come Titanic. Hvis man kan komme op på det. Det er kun noget dejligt. Hvorfor er der så meget, der ligner Titanic? Det der ligner i hvert fald ikke noget. Det ligner ikke. Det ligner ikke på nogen måde. Skib, der kan sejle. Dut. Okay, nu går det helt banana. Og så skal jeg bare lave noget mere. Okay, hvad sker der? Sådan der. Så skal jeg have et eller andet, jeg kan sidde på, vel? Tror jeg. Se. Det kan jeg se der. Håndvask. Drej lidt. Toilet. Kan se der. Ja, det står fint sådan der. Måske. Ship shop. Okay, hvad skal man købe Titanic for ship points? Wow. Det virker faktisk. Så jeg kan bare trykke launch. Close. Jeg har engang et studie, jeg kan sidde i nu. Men nu har jeg vel gæsteværelse. Falder den ikke ud over? Ja, okay, det er lidt specielt ting, men det er jo fint. Det er synd for den hund. Men er du egentlig ikke lidt sød og være lidt stille? Forstod du? Så jeg se. Til dig. Nej, det gør jeg. Det gør jeg også bare.
Hey, helvede. Om stol henne. Det er nemt. Lidt nemmere end bedre bog for fish. Der placerer bloksene bare så overalt. Launch. Ja, okay. Launch. God start. Er nogen, der kan hjælpe mig? Det kunne være lidt dejligt. Hvor er det lort? Help me. Dumme mennesker. Jeg resetter karakter. Og spiller noget andet. Jeg kunne ikke engang starte uden at mit skib var væltet freaking på hovedet, mand. Jeg skal måske bygge noget, der er en lille smule bredere. Det kunne måske være en lille bitte smule god idé. Ej, verdens bedste idé. Tror jeg. Strong Main Simulator. Det har I jo måske ikke spillet, men jeg har spillet det absurd meget med mine venner. Det er godt nok et par år siden, men jeg har spillet det næsten hver dag i et år. Plus et år mere. Så jeg har spillet det lidt. Meget. Kan jeg se lidt på karakterer. Okay. Det kan I. Kan jeg se, I kan. Det handler jo sådan set om at trække ting. Og se for eksempel, nu skal jeg have den her dør væk, så jeg kan komme igennem, så skal jeg gøre sådan noget. Hvis jeg trækker den. Det var nemt. Det var i forhold til første gang, jeg gjorde det. Men se. Der kan måske tage den der. Og så 2 af dem. Og så går med det her. Se. Når jeg så er gået over stregen, så får jeg noget energi derovre. Så kan jeg så gå her, og så får jeg noget energi op i toppen af skærmen. Så går jeg herhen, og så kan jeg træne. I forhold til, at jeg ikke kan træne, når jeg ikke har det. Men det kan jeg, når jeg har det. Så jeg skal bare træne en masse ting. Men det var ikke noget med at kunne trække den her. Ja, jeg flyver. Plus en til.
fungerer faktisk. Næsten hurtigere om ham. Det var jo også cirka det samme eller noget andet. Så skal jeg prøve en af hver ting. Alle dem man kan få den her. Alle af de små ting må jeg gerne få den i. Det begynder at blive en lille smule ting. Og en af dem der. Så kan jeg stadig godt. Så er jeg med 2. Så er jeg kun en med. Jeg går nærmest bare helt mægtigt. Og jeg trækker bare meget, faktisk. Jeg gider at købe en boks. Og så smutter jeg det ned. Og lige ned på 2 dem. Og 3. Det var faktisk noget med at kunne komme ind i en robotverden. Bare lige knap kunne jeg trække den der låg åben. Kom så. Kom så. Kan jeg godt. Wow, nemt. Jeg tror godt, jeg kunne. Jeg tror godt, jeg kan. Jeg trækker en skål. Og der er sådan en lille bitte sød robot. Okay, slap lige af. Hvor meget vejer den lige? 10.000 millioner kilo. Måske. Nej, det er for lidt. Vil jeg faktisk næsten sige. Man kan få dem her 3. Jeg kan trække dem. Så. Det her kan sgu. Ligner slow motion. Jeg kommer og redder dig. Jeg kommer og redder dig. Du skal ikke være bange. Det går langsomt det her. Ej, noget så lidt. Det gider jeg ikke, det der. Så er den her. Skal vi se. Kan jeg trække den her? Det trænger sgu lige ud. Det kan jeg. Fint, så prøver vi med dig. Dykker, robot, driver, bot, dykker. Så. Nej, jeg sagde, vi kører robot. Diving, robot, tror jeg det står. Det ved jeg ikke. Gå den væk. Nej, væk. Tak. Hvad var den her?
Øj, din lille bitte. Jeg smadrer dig. Hvor kan man rebirth hen? Jeg kan ikke engang komme igennem her. Rebirth her. Ja, rebirth er så. Yay. Okay. Fanden. Jeg mistede lige alt min styrke. Jeg vil gerne have lige væk fra det. Nå, det er en ny slags, altså en helt ny verden. Wow, det er kraftedeme. Altså den her, jeg skal trække om. Ja, det går. Og det her. Og så den allerstørste. Den er nemmere og nem. Ja, kom. What? Jeg har altså 0, og jeg trækker helt fint. Altså, den her video var 62. Så når jeg går ind og træne. Yay. Stod der de show me. Der stod de fan. Eller han tror det. To part, at han hed fan. Igen. Så venter vi lige et par år. Så er vi færdige. Det er nu også næsten brugt en time på den video her. Det er ret meget. Det er helt klart nok til at bære ham.